Nå, Filippa, nu var du blevet virkelig, virkelig voksen, altså siden du fyldte 18 for 4 dage siden. Så skal vi jo så holde en meget lang tale om voksentale, om pligter, om uddannelse, om job, om økonomi, om ordentlige parforholdet og om at skulle stå græs hver weekend. Det skal vi i hvert fald ikke. Bare jeg har talt meget med hinanden om, hvor vi selv var, da vi rundede 18 år. Jeg var i lærer og ville gerne være selvstændig. Jeg havde et mobildiskotek. Nogle gange holdt vi festen. Og nogle gange fandt min mor og far ud af det. Og så fik jeg en skide valg en enkelt gang, tror jeg. Vores liv er meget forskellige. Undskyld til dig. Jeg var lige blevet student, fordi jeg var jo for tidlig skole. Og jeg var på vej til USA, og så havde jeg pakket Gyldendals ordbøger i kufferten, og de blev så væk, så jeg lærte the hard way at være i USA uden der var jo ikke internet. Jeg ville gerne være advokat, og i og med at der jo ikke var internet, så var det mormor og morfar, der skulle søge ind på universitetet for mig, mens jeg var i USA. Mormor vidste en del om sprog, men hun vidste ikke noget om samfundsvidenskabelige uddannelser, så hun søgte polit som anden prioritet, fordi det vidste hun, det var ligesom jura. Så blev jeg optaget på polit med en masse matematik. Vores liv var meget forskelligt dengang. Vores veje til der, hvor vi er i dag, har også været meget forskellige. Derfor har vi altid sagt til dig og Asbjørn, I må finde jeres vej, hvad end den er. Så vi har lavet lidt statistik på, hvor folk er dengang, det de fyldte 18. Du har selv valgt din gudmor, og du har valgt din fader. Og vi har fået lov at fortælle lidt om, hvad de hver især husker om, da de var 18. Gudmor Sande, 2G, hun holdt sin 18-års fødselsdag hjemme. Hendes far sad barn, og jeg tror nok, at jeg var DJ den aften også. Jeg er ikke helt sikker. Hun ville læse religion, fordi hun havde haft en spændende religionlærer, men det blev hun ikke. Hun var ikke så fokuseret på fremtiden dengang. Hun var mere optaget af at pakke hendes rygsæk, fordi hun skulle til USA og til Australien. Og så arbejdede hun på Bispebjerg Hospital med rengøring og i køkkenet for at tjene penge til turen. Så er der Gita Anders. Gita Anders, han var i gang med sin industri-elektrikeruddannelse. Og fritiden gik, det gør den stadigvæk, med fællesskabet i FDF, Spejder. Drømmen om egen bil og motorcykel havde længe fyldt. Og nu kunne den indfries med et kørekort i samme måned, som jeg blev 18. Og motorcykelkørekort 4 måneder senere. Udlængslen for at opleve, verden var der, første omgang med motorcykelture i Europa, og opsparing til backpackrejser startede og resulterede i 7 måneder i Australien og New Zealand, kort efter jeg blev 20 år. Og det er stadig mig. Signe. Gik i 3.G på Virum Gymnasium. Havde været i Sydamerika og blandt andet besøgt Guatemala og Honduras, en masse små indianerlandsbyer og en veninde, der arbejdede for en dansk NGO. Signe skulle læse antropologi og være i en nødhjælps-NGO. Så kom hun på universitetet i USA efter gymnasiet. Alle antropologiklasser var optaget, så gymnasiet havde puttet hende i nationaløkonomiklassen. Det synes hun var en super kedelig fag i gymnasiet. Hvad søren skulle hun bruge det til? Nå, men så kom der alligevel en professor fra Indien og fortalte om noget med økonomiske reformer. Så blev hun grebet af det. Og så er det noget med the rest is history. Onkel Heino, han var passioneret målmand, og sågar udtaget til fællestræning på Brøndby Stadion. Men desværre rev han nogle ledbånd over, så den karriere den sluttede ret hurtigt. Han kom i lære ved Vida Danmark, som sælger fitnessudstyr, og på den måde kom han i gang med at træne fitness. Derudover havde han en kammerat, som han solgte Hugo Boss-jakkesæt sammen med.
inden fra kammeratens kælder. Men det var ikke en stor succes, og muligvis også fordi der var nogle piger, der blev mere interesserede dengang. Vi synes, det har været ret skægt at sammenligne med, hvor vi var dengang, og hvor vi er i dag. Drømmene om at rejse, det har vi alle sammen haft, og vi har dem stadigvæk. Ellers er vi jo virkelig forskellige. Dengang, vi er stadig virkelig forskellige nu. Det, der bare er fælles for os alle sammen, fader og gudmor og familie og venner, der er her i dag, det er, vi holder utrolig meget af hinanden, uanset hvad vi vil og hvor vi vil det. Vi elsker rigtig, rigtig højt, uanset hvad. Lige på nær, hvis dig, Simon, finder på at deltage i X on the Beach. Vi håber, du vil undersøge livet, leve livet fuldt ud og give den alt den gas, du kan i fremtiden. Og så håber jeg, at du stadigvæk kan høre musik sammen på fuld snak. Som Piet Hein skrev i sit gruk i 1981 for 44 år siden. Det holder stadig, og de fleste kan det godt. Husk at glemme bagateller. Husk at nemme, hvad det gælder. Husk at elske. Her er Pernille Mogensen. Husk at elske, mens du tør det. Husk at leve, mens du gør det. Skal vi hæve glasset og sige 3 korte og en lang for Philippe?